René Holten Poulsen er regerende verdensmester i både 500 og 1000 meter enerkajak. René Holten Poulsen, jo, den er der! Han bliver dobbelt verdensmester her! Han er med andre ord bumstærk. Hvor fantastisk og sikke et spændende løb! Men kommer hans store styrke også til sin ret, når modstanderen og udstyret er noget ud over det sædvanlige. Hej, goddag, René. Michael. Hvad så? Er I klar? Der er plads til at køre rundt. Det tester vi i dagens duel, der foregår på håndcykel. Det er ligesom at ligge på sofaen derhjemme, ikke? Så skal man bare lige have en pose slik her, og en sodavand her, og så en god serie eller andet, ikke? Så bare... Men jeg tror ikke helt, det kommer til at føles sådan, vil jeg sige. René Holten Poulsens modstandere i duellen er Kim Klyver Christiansen og Michael Jørgensen. De er blandt Danmarks bedste håndcyklister, og begge kæmper de om at komme til de paralympiske lege i 2016. Jeg er meget spændt på at se, om han kan omsætte René, om han kan omsætte al sin watt til fremdrift i cyklen, fordi det er selvfølgelig anderledes på en håndcykel, end det er i en kajak. De kører monster hurtigt, så jeg glæder mig faktisk lidt til at prøve at se, hvordan det er. Rammen er en vindblæst dag på flyvestation Værløse. Jeg fryser jo aldrig på benene, når I kører. Jeg kan ikke mærke mine ben, så... Og 2 udfordringer venter René Holten Poulsen. Flyvestationen her, den er ikke flad, selvom det ser sådan ud. Så, og så er der lidt modvind også, ikke? Men vi må se, hvordan det kommer til at gå. Du driver cyklen frem med pedalerne her. Du styrer cyklen ved at krænge forhjulet fra side til side. Først skal verdensmesteren i kajak vise, hvad han kan præstere på sin vante distance 1000 meter. Men jeg tror, han kan køre stærk i starten. Og bagefter venter så en direkte duel over 5 km mod de 2 håndcyklister. Jeg tror, vi har en god chance, fordi det handler ikke kun om at have stærke muskler. Så det handler også om, at man kan føre kraften over i cyklen. René Holten Poulsen er 26 år og et af de største danske medaljehåb ved næste års OL i Rio. Da han i august blev verdensmester i kajakkens kongedisciplin 1000 meter enerkajak, skete det i tiden 3 minutter og 25 sekunder. Og nu tester vi, hvor hurtigt han kan tilbagelægge samme distance som debutant på en håndcykel. Prøv at se, om vi kommer på 1,5 minut. Det var godt, men vi må se, hvad det kan blive til. På 1 minut og 26 sekunder tilbagelægger René Holten Poulsen de 1000 meter. Altså næsten 2 minutter hurtigere end i kajakken. Det var rimelig hårdt efter starten, men når først den er oppe i tempo, så er det meget godt. Han når en topfart på 47 km i timen og en gennemsnitsfart på næsten 42. Jeg er imponeret. Jeg synes, det var rigtig flot. Han er i hvert fald bedre, end jeg havde forventet, så det bliver spændende. René Holten Poulsens præstation på de 1000 meter giver altså en forventning om, at den direkte duel kan blive jævnbyrdig, trods den store forskel i erfaring. Jeg tror, det vigtigste for mig, det bliver at finde et jævnt tempo, så jeg ligesom kan finde ud af at køre derudad. Fordi jeg tror, hvis jeg starter alt for hårdt, så kommer jeg til at dø, og det vil ikke være så godt. Duellen strækker sig over 5 km, og hurtigt trækker Michael Jørgensen fra. Kim Klyver Christiansen æder sig dog ind og ser sig efterfølgende ikke tilbage, mens René Holten Poulsen hurtigt efterlades alene i feltets gruppetto. Det var langt, specielt derovre på modvind, hvor der gik op ad bakke samtidig med, ikke? Men det er fandme sjovt at køre rundt i svingene med omkring 40 km i timen. Trods sin enorme styrke kunne René Holten Poulsen altså ikke helt følge med. 48,6 km i timen var det hurtigste kajakroeren flyttede cyklen. I modsætning til Kim Klyver og Michael Jørgensen, der begge nåede en topfart på lige over 60 km i timen. Jeg træner lige så meget på håndcyklen, som jeg træner i kajakken, så jeg vil sige, jeg ville blive lidt ked af det, hvis det var, de slog mig i kajakken. Men her, der synes jeg, det er okay, fordi de har jo trænet sig til det. Træning gør som bekendt mester. Potentialet hos verdensmesteren i kajak er dog ikke til at tage fejl af. Hvis han får
en cykelhjelm i et par måneder, så tror jeg nok, at så skal vi tage os sammen, hvis vi skal køre frem. Hvis det nu var, jeg skulle være så heldig som de 2 drenge der og lave en eller anden ulykke, så, og miste førlighed med benene, så ville jeg synes, det var en af de fedeste sportsgrene. Det er en blanding af god fart og samtidig med en masse fysiske evner, ikke? Så jeg synes, det er fedt.